Ved du hvad, en tidsbombe er jo et meget apropos akavet tv-øjeblikket, der har været i fjernsyn inden for de sidste 48 timer. En tidsbombe? En tidsbombe, har du det? Er det, hvor man holder på tidsmanden, mens man tisser, og så... Ja, præcis, lige præcis. Så ved jeg godt, hvad det er. Du er fra Jylland jo, jamen selvfølgelig. hvad hedder det? Det ved Mikkel Kryer også, og han tog os alle sammen med på rejsen i Godmorgen Danmark her forleden. Altså, det var faktisk lidt dyrt at være med i sådan en bødekasse. Det var sådan 50-100 kroner for en forseelse, ikke? Så var der sådan noget, der var lidt værre. Det var fx det der med at tisse i badet. Og det gjorde I da ikke? Det gjorde man. Tisse på andre i badet. Endnu mere. Tissebomben, det var den dyreste. Hvad er det? Det var man lige... Det er meget teknisk. Det skal ikke... Det var man lige holder i forhuden og lader lige tisse blive sådan en bombe, og så giver slip. Det behøver vi ikke at snakke om, men det fik man... Det var dyrt. Og så samlede man sammen i bødekassen, og så brugte man det på sjov ballade, ikke? Tak for info. Tak. Siger vi. Bødekasser kan altså blive ret store, virkelig. Og tit og ofte. Ja. Ej, Miljem, der sagde... Nej, men vi skal ikke snakke mere om den tidspunkt endnu. Det må da være meget fedt at kunne lave sådan en. Kan du finde ud af det? Altså, lad mig da sige det på den måde. Når jeg kommer hjem herfra, så stiller jeg mig ud i brugskabinen. Og så skal jeg... Nok lade være med at filme det, men jeg skal nok lige give dig lyd omkring, hvor vi har en tidspumpe teknisk. Men hvor kender du til tidspumpen fra? Jamen, det er fordi, der findes jo dem, der tisser i badet, og så findes der dem, der lyver om det. Og jeg tror, jeg har set min mand og drenge lave sådan en tidspumpe igennem i hvert fald det seneste år. Se med i sæson 6 af Familien Beyer tisser over hækken. Kan ses på 2 dage i nær fremtidige syge mennesker.